I dag skal vi lave gulerodssuppe. Jeg har aldrig prøvet den opskrift før, så vi må se, hvordan det bliver. Jeg har startet med at hakke ca. 700 gram gulerødder. Så har jeg hakket en stang bladselleri. Så har jeg hakket tre fede hvidløg der. Og et løg. Og der skal også 300 gram linser, røde linser i, så det skal jeg lige have varet af her. Ja, stor del af den her pose. Kom. 300 gram. Og ja, de skal så lige skylles og dryppe af. Og så skyller vi den. Altså linserne. Vi er ikke hos tandlægen. Nå, det må være nok. Op i. Til afdrypning med dem. Og så har jeg lige også klargjort nogle krydderier. Vi har herovre. Det skulle egentlig have været chili flager, men det blev sådan noget chili mix kværnet, cirka en teske af det. Her har vi koriander. Det skulle egentlig have været korianderfrø, men det kunne jeg ikke lige finde til en overkommelig penge. Så det blev stødt koriander, der har jeg taget en teske af det. Og her har vi spidskommen, også en teske af det. Og ja, her står glasene med det i. Okay, så skal vi i gang med at konkurrere det. Og jeg har taget en rimelig stor gryde, fordi der skal 2,5 liter vand i, og så plus, hvad der ellers er af ingredienser. Så det var den mindste, jeg havde, der kunne klare det. Det er en 7 liters gryde, men det behøver man jo nok ikke, hvis man har mindre. Og vi fyrer lige op for noget varme her, og skal vi have noget olie i. 3 spiseskefulde ish. Ja, sådan der. Og ja, så skal det lige varme op. Og så er det ellers i med løg, bladselleri og hvidløg. Og så skal det sortere i 5 minutter tid. Jeg ved ikke, om jeg fik nok olie i det her, men nu må vi se. Ja, så har det sorteret en 5 minutter tid. Og skal vi have gulerødderne i. Og 2,5 liter vand. Så er vi på en hel liter. Halvanden. 2. Og den sidste halve. Så er vi på 2,5 liter. Så skal det egentlig bare bringes i kog.
tager lige lidt tid, jo. 2,5 liter. Ja, det tager lidt tid at få bragt alt det vand i kog. Så man kan man jo lige tage et lille sip af noget rødvin. Og så tager vi de afdryppede linser. Sidst men ikke mindst, 3 laurbærblade. Laurbærblade hedder det. Ned med dem. Sådan der. Så skal det egentlig stå og småkoge i en halv time. Og ja, lige en lille rettelse. Der stod faktisk simre i en halv time. Så det kan godt være det. Ja, jeg skruer nok ned efter lidt tid her, men en halv time. Og mens det står og simmer, så kan jeg lige forberede noget mere, der skal. Der skal nemlig en saften fra en appelsin og en citron i. Så er det bare at presse. Sådan. Ja, så har den simret der i 30 minutter, og jeg har taget laurbærbladene op. Og ja, så skal vi jo sådan set i gang med at blende. Og så blender vi. Sådan der. Sådan der. Det var sgu noget af en tur med alt det her blenderi, fordi med den mængde, der var, så kunne jeg altså være nødt til at blende det af 5 omgange. Og det er altså blevet til den her gigantiske, altså den store margareteskål, fuld af gulerodssukker. Jeg skal lige have hældt det sidste op i, men hold op en portion. Til 4 personer står der i opskriften. Jeg vil nærmere sige, der til et helt regiment, men okay, så er der mad til et par dage. Og så er det sidste, der ligesom er sket med det her, eller skal ske. Jeg har kommet 2 teske salt i, rørt rundt, og så skal vi jo have det her saft, som jeg pressede tidligere, fra en appelsin og en citron. Hælder vi lige op i her. Kommer nu. Men altså, det er jo en gedigen gang suppe, der er kommet ud af det her. Så må man altså bare sige. Det kan godt være, at jeg lige skulle lave en lidt mindre portion næste gang. Men fair nok, nu har vi prøvet det. Ja, så er det ellers klar til servering, men jeg skal lige have klargjort noget brød til jer også. Og det blev så resultatet. Så her, den cremede gulerodssuppe, og så med noget naanbrød til. Det skal blive interessant at smage, hvordan det smager. Og dommen over gulerodssuppen, ja, altså den smagte sgu egentlig meget godt. Jeg kom en ekstra tæske salt i, fordi den manglede lige lidt, men ja. Altså, jeg synes, den smager godt nok, men
Altså, det er ikke det mest spændende, jeg nogensinde har prøvet, men okay. Og her kan vi se, hvor meget der er tilbage. Jeg havde spist 2 portioner, og alligevel så er der jo det meste af en skål tilbage. Så der er til et par dage.